Mikkel, jeg spørger lige hurtigt, om jeg må. Mor? Hvad så, Buller? Det er bare fordi, at Mikkel han spørger, om jeg godt må komme med hjem og lege hos ham. Men ved du hvad, så bare sig nej. Ja, det lyder da egentlig meget hyggeligt, så... Mor, du skal sige nej. Ja, det må du gerne. I må have en rigtig hyggelig tur. Okay, det må jeg gerne, Mikkel. Jeg kommer om 5 minutter.